Hej og velkommen til det her søgeårsanalyse-webinar. Det jeg vil gennemgå på det her webinar, det er lidt omkring, hvordan du bruger dine søgeord. Hvordan du finder søgeord, hvordan du strukturerer det, og hvordan du ligesom vælger de søgeord, du gerne vil bruge til dit arbejde med søgeord, både i AdWords og den organiske søgning. Mit navn er Morten Kusk, og det bliver mig, der lige leder jer igennem det her webinar. Først så lige vil jeg lige runde hurtigt, hvem Vertica egentlig er. Vertica er et dedikeret e-handelshus med hovedsæde i Aarhus, hvor vi er 60 mænd, der sidder og udvikler både B2B og B2C-sites, men også arbejder med integration. Derudover har vi nogle folk i København, 8 mand, som sidder på et mindre kontor derovre. Vertica har igennem tiden vundet en række priser for nogle af de løsninger, de har lavet vi har lavet i samarbejde med vores kunder, blandt andre Bolia og Brødrene Dahl. Men vi har selvfølgelig også en masse andre kunder, som vi er stolte af at arbejde sammen med, og laver en lang række forskellige løsninger til. Hvis man går ind på vertica.dk, så vil man kunne se en lang række cases, hvor der ligesom er forklaret, hvad det er for nogle problemstillinger, vi har været med til at løse hos vores kunder. Så tag et smut ind forbi det, hvis du skulle være mere interesseret. Mig selv, jeg sidder og arbejder med online marketing og webanalyse hos Vertica. I samarbejde med vores UX-team bruger vi i høj grad webanalyse til at kvalificere de beslutninger, vi ligesom kommer frem til. Derudover så har jeg AdWords arbejde for en række af vores kunder, og sidder med det i det daglige, både optimeringer, men også sparring på, hvordan de kan optimere deres AdWords. Dagens emne, søgeordsanalyse. Først vil jeg sige, at når man laver den her søgeordsanalyse, eller når jeg laver en søgeordsanalyse, så er det, jeg starter med, det er altid et tomt ark i Excel, hvor jeg plejer at egentlig bare sidde efterhånden, som jeg finder søgeord, og få dem plottet ind i en stor pulje. Jeg tænker ikke så meget over grupperinger og strukturer fra starten. Til at starte med, så har jeg egentlig bare fokus på at få plottet alt det, jeg finder ind. Dels fordi, at det kan være, at jeg kan bruge det senere, så det er godt at have en stor backlog af søgeord, men også dels fordi, at man kan begynde at blive kritisk i forhold til det, man finder, og hvis man begynder at gruppere det osv. Så alt ind i et blank ark Excel, så tager man den gruppering og sortering senere. Helt overordnet, så vil jeg lige løbe igennem, hvordan jeg plejer at tale om søgeord. Som regel så har man altid nogle grundord, og det kunne være i det her tilfælde, som jeg har listet op, madras. Det kunne også være en boksmadras. Kronordene er de ord, jeg som regel er udgangspunktet for et længere søgeord. Så hvis man for eksempel kobler nogle flere søgeord på madras, så gør man det, at man putter attributter på, som jeg kalder det. Det kan være, at man har sætter størrelse på efter madras. Det kan være, at man skriver til ældre. Men det kan også godt være, at man putter et CTA på, altså for eksempel udsalg eller billig eller køb. Så et grundord, det bliver som regel suppleret op med i attribut. Ikke altid selvfølgelig, men i mange tilfælde vil man se det her. Så de er også vigtige at have med. Tænk i, hvilke typer attributter kan folk smide på et søgeord. Så selvfølgelig også, især hvis man arbejder med AdWords, så er der de negative søgeord, hvor man lige så godt kan få dem med os, når man laver sin søgeordsanalyse, så når man kan få plottet dem på sine annoncer, og ikke bruge penge på at annoncere imod den type søgeord. Det kunne være luftmadrasser, det kunne være brugt madrasser i det her tilfælde, hvis man sælger madrasser, nye madrasser. Først vil jeg løbe lidt igennem, hvilke steder hvor man kan finde inspiration til sin søgeordspulje. Først vil jeg egentlig starte ud på nettet generelt. Det vil jeg hele vejen igennem, men uden for Google her.
Et af stederne, man kunne søge, det kunne selvfølgelig være på ens konkurrents hjemmeside. Når vi taler om adresse, så er det jo selvfølgelig oplagt at kigge lidt ind i for eksempel jysk.dk, hvor de selvfølgelig også sælger madrasser. Og det kan nogle gange være lidt en stor pulje at hoppe ind i med et stort website, og det kan være lidt svært for at finde ud af, hvor man skal gribe og gøre. Det man kan gøre, det er, at man kan lave sådan en søgning, som jeg har lavet her, med site colon jysk.dk, og så har jeg skrevet en adresse. Det man får herude i Google, det er en vægtet rangering af de sider inde på jysk.dk, som Google rangerer øverst i forhold til madras. Så her får man altså et godt billede af, hvilke sider, der er godt servers optimeret i forhold til madras, og man får måske lidt bedre overblik over, hvor man skal søge hen. Et andet sted kan selvfølgelig være inde på selve sitet. Her er det belejligt at bruge søgefunktionen på sitet. Her har jeg skrevet en adresse inde på jysk.dk, og her får jeg så 277 forskellige produktsider op. Det er selvfølgelig meget fint, men det man som regel vil komme ud for, når man sidder og kigger på produktsider, det er, at det er meget de samme søger, man bruger hele vejen igennem. Det kan være, at produktteksterne bliver feedet fra et PIM-system, eller et økonomisystem, eller bare er kopieret fra leverandøren. Men hvis man virkelig skal finde noget guld og finde noget god inspiration til, hvilke server man kan bruge, jamen så sådan noget som indholdsside, hvis man er heldig, de har skrevet om det. Jeg har markeret her informationssider, der er 5 styks, er et rigtig godt sted at finde inspiration til server. Så på konkurrenssider, kig primært på indholdssider, hvis de har skrevet det. Det er selvfølgelig også vigtigt, at du ikke kun søger rundt i de konkurrenter, du har øje på. Og der kan man nogle gange forlade sig lidt på at bare lave en søgning på madrasser, så finde det øverste ord. Det man skal være opmærksom på her, det er, at man kan godt være lidt smittet af, hvilke sider man plejer at besøge på Google. Så til at lave en personal me søgning, så får du et lidt mere rent billede af, hvad det er for nogle sider, der rangerer godt på madras, og der måske har søgeres optimeret deres site godt. Du finder den inde på inpersonal.me. Et andet sted kunne være på leverandørsider. Her vil man selvfølgelig ofte støde ind i, at man måske finder de samme tekster, som man kan finde ude på konkurrencesiderne. Men der, hvor man skal søge ind på leverandørsiderne, det kunne være i forhold til deres brochurer. Hvis de har lagt deres offline brochurer op, kunne det være et rigtig godt sted at finde søgeord. Dels fordi, at det kan være, at kunderne, der har måske været ude og kigge på en ting, har fået en brochure med i hånden, og så laver en søgning på Google ud fra det, der står i den her brochure. Men også fordi, at de her brochurer, de som regel er lavet af reklamebureauer og folk, der ikke sidder med webdelen, men simpelthen sidder med selve offline-materialet. Og det kan ofte være tekstforfattere, som måske bruger nogle andre ord til at beskrive det her produkt. Derudover er det selvfølgelig også et godt sted at finde nye modelnavne, nye vendinger omkring server, hvis leverandøren eller producenten har en nyhedsside. Så vil det være et godt sted at finde de nye server, man skal fokusere på, sådan at man kan være fremme i bussen og begynde at skrive artikler, så man kan ranke på det her ord så tidligt som muligt. Så er der selvfølgelig nyhedsmedier og forbrugersites. Jeg har taget et eksempel her med fra BT, hvor de har skrevet en kort artikel om en undersøgelse, der er lavet i forhold til forskellige typer madrasser og hvor gode de er i forhold til deres pris. Artiklen her er ikke særlig lang, men der findes faktisk, hvis man kigger lidt ned i den, så er der et meget oplagt attribut, som hedder kerne af latex. Oplagt er det, fordi at faktisk kommer med en anbefaling her, om at hvis man er ude og lede efter en madras, så kan man faktisk få en god billig madras
der er mindst lige så god som en dyr madras, hvis det er i den kategori, der hedder, eller i den kategori af madrasser, som har en kerne af latex. Og bare den her omtale og den her anbefaling vil snilt kunne være det, der gør, at folk de går ud og søger efter madras, kerne af latex. Så her er der serveret et meget godt søgeord, man kan bruge fremadrettet. Så selvfølgelig igen det her med, at skribenterne eller journalisterne, jamen de bruger måske ikke de samme branchetermer, som leverandøren eller de andre konkurrenter bruger. Tit og ofte vil det også være de kunder, som sidder og kigger på det her site og måske bliver inspireret af det her søgeord og bruger det videre. Det er kunder, der meget vel kunne være i købsmål. Et andet sted er de sociale medier. Ikke fordi man vil kunne gå ind i for eksempel Facebook og søge på adresser, så finde en masse søgeord. Det vil man ikke kunne gøre. Men her vil man skulle tænke lidt mere over i behov, funktionalitet. For eksempel, mit eksempel her med madras, jamen det kunne meget vel være, at man søgte i forhold til soveværelse for at finde sider eller grupper, der skriver om det eller diskuterer det her. Det kunne også godt være behovet, jamen det kunne være sådan noget som god søvn, som jeg også har fundet en frem på her, søvneksperten. Så her bliver man nødt til at tage en lidt anden vinkel på det søgeord, man ligesom er i gang med at undersøge på. I forhold til søvneksperten eller andre eksperter, som bevæger sig rundt på de sociale medier, jamen, så er de en meget god kilde til både selvproducerede artikler omkring emnet, men også til andre artikler omkring det her emne. Så det er altså en god alternativ måde at finde godt indhold, hvor der kunne være gode søgeord eller fraser, man kunne bruge i sin søgeordspulje. Den sidste ting, inden vi hopper over i Google, det er sådan set DBA, altså, eller andre markedspladser. Google og Gratis kunne også være et eksempel. Grunden til, at det er et godt sted at finde søgeord, er der to grunde til. Jamen, både fordi, at det er brugerne selv, altså jeres mulige kunder, der allerede har købt en madras, der her er ved at sælge en madras videre. Og det vil sige, at det er dem, der ligesom sætter ord på det produkt, de gerne vil sælge videre. Det kan nogle gange give nogle andre søgeord, eller især andre attributter, som kan bruges. Primært fordi, at de vil måske også kunne finde på at søge på det her ude på Google. En anden grund er selvfølgelig også, at DBA er et ret godt site. De har arbejdet rigtig meget med deres grupperinger og gør meget ud af, at man kan placere sin annonce helt ned i den helt rigtige kategori. Derfor har de en meget udbygget struktur, for eksempel her omkring senge, hvor de har springmadrasser, topmadrasser, vandmadrasser og selvfølgelig også madrasser, hvor man nemt kan gå ind og både søge inspiration til de her grundsøger, men også nemt kan se, hvor der er en masse annoncer omkring det her. Lad os sige for eksempel, at man kunne tænke sig at finde nogle søger i forhold til springmadras, jamen, så har man 36 annoncer, hvor brugerne har skrevet om den springmadras, de gerne vil sælge. Så det er også et godt sted at lede. Så har vi over i Google, og her er der jo en almen kendt måde at finde attributter på, jamen det er Google Suggest, som er den her foreslå-funktion, hvor Google går ind og foreslår, når man begynder at skrive i sit søgefelt, longtail-søgeord, som man kunne specificere sin søgning på. Og det er som regel det, som folk de søger meget på, de foreslår, så der er allerede en god indikation om, hvilke søgeord, der er populære. Man får også lidt forslag nede i bunden af siden, når man har fået sit søgeresultat frem. Her får man lidt flere søgeord, og der kan man så egentlig bare trykke ind på dem og finde flere søgeord nede i bunden af siden. Det her arbejde, det kan godt være lidt en triviel omgang, og derfor har vi heldigvis en service, som er udmærket at bruge til at få alle de her søgeord ud af Google, og den hedder Ubersuggest. Som er website. Søg på Ubersuggest på Google, så finder I det.
Jeg har strippet det lidt for annoncer, der er derinde. Det er selvfølgelig plastret til med diverse annoncer. Men hovedessensen i det her website, det er egentlig, at man kan gå ind og taste sit søgeord ind, som I kan se her. Man kan vælge, hvilken land man, eller hvilket sprog man bevæger sig ud i. Og så kan man ved at trykke på suggest, så kan man få en lang række af søgeord, som er scrapet fra Google Suggest-funktion. Her får man selvfølgelig noget, man kan bruge, og noget, man ikke kan bruge. Som I kan se her, der er en masse med Kai. Men det, der er smart her, det er, at man kan gå ind og egentlig bare plusse de her søgeord, man kan bruge. Så får man mulighed for at lægge dem over i en liste, som man nemt kan trække over i Excel, og så har man lynhurtigt en masse søgeord til sin brugtepulje. Det, der er med den her service, det er, at den er ikke altid så stabil, så du kan godt komme ud for, at du ryger ind og skal trække en masse søgeord, så den ikke kører, fordi Google måske har lukket ned for den. Så hvis den ikke virker første gang, du går ind og prøver den, jamen, så kan det være, du skal vende tilbage senere på dagen eller næste dag. Så er det selvfølgelig vigtigt at også bruge de søgeord, som ligger lige for hånden, over i Analytics. Hvis vi tager dem fra højre af, så har du selvfølgelig din søgefunktion på dit eget site. Du kan track i Analytics eller i dit CMS-system. I Analytics skal du lige sætte dem op inde i administratorpanelet. Men her får man altså en indikation om, hvad det er, folk de søger på. Det man ofte finder herinde, det er grundsøgeordene. Men her kan man nemt få en vægtning af, hvad er det folk de søger ind på en site. Måske også, hvad de kan finde ind på en site. Så det er et fint sted at lede først. Et andet sted, det er, og jeg har, ja, for lige at vende tilbage, jeg har forsøgt at indikere, hvor det ligger over i Analytics, for ligesom at skære lidt ned på slidesene. Så det ligger herover. Og det man får, det er egentlig bare en liste af søgeord. Hvis man har koblet sit Analytics sammen med Webmaster Tools, så kan man også få en indikation om, hvilke søgeord man ranker på. Det man selvfølgelig skal holde sig for øje er, det er, at som rent simpelthen man ikke får nye søgeord her som sådan. Det vil ikke være her, man finder et helt nyt søgeord, man overhovedet ikke har tænkt på, fordi at det er lidt baseret på, hvad man ranker på allerede. Men den måde, man lige kan bruge det her, det er, at når man går ind på de her queries, så vil man få en liste, som er sorteret efter, hvilke søgeord man får flest visninger på. Det vil selvfølgelig være dem, man ranker bedst på. Og samtidig også dem, der har flest søgninger på. Men hvis man vender den her sortering og kigger ned i bunden af listen, hvor de søgeord, som man ikke får vist, bliver vist så tit på, jamen så er der måske inspiration at hente der. Både til attributter, man skal arbejde mere med, eller man kan vinkle på en anden måde, men også lige så meget med, hvis der ligger nogle søgeord, som man ikke får særlig mange visninger på, men som man har en formodning om får rigtig mange visninger, så er det måske et sted, man skal sætte ind. Til sidst, hvis man kører AdWords, jamen så ligger der rigtig meget viden her. Google har jo lukket ned for, at man kan se de organiske søgeord, som folk kommer fra ud fra Google. Men man kan stadigvæk se søgeord, som bliver brugt, når folk de trykker på en AdWords-annonce. Her er det vigtigt, at man ikke kigger på det, der hedder søgeord, fordi det er bare de søgeord, som man selv har tastet ind i AdWords, men man skal kigge på de her søgeforspørgseler, som er lige præcis det ord, som brugeren har tastet ind i Google, inden de trykker på ens annonce. Så det er altså dem, man skal kigge på, og det er her, man kan få en masse longtail søgeord, finde frem til en masse longtail søgeord og få en masse input til sine, hvilke attributter man skal lave. Når vi er ved AdWords, jamen så hvis man har en AdWords-konto, og det synes jeg lige meget, om man kører AdWords eller om man ikke gør, jamen så er det en rigtig god idé at få en AdWords-konto, fordi der ligger et par værktøjer derinde, som man kan bruge til at finde søgeord og inspiration til søgeord. Så sørg for at få oprettet sådan en konto. Når man kommer herind, og hvis man allerede kører AdWords, jamen så hjælper Google selvfølgelig en med at finde nye søgeord, så de kan tjene flere penge, det er klart. Den funktionalitet,
de bruger til det, det er den, der ligger heroppe, som jeg har vist med pin, opportunities, eller muligheder hedder den på dansk. Herinde kommer de med forslag til søgeord, baseret på de søgeord, man allerede kører. Som I kan se her, der bliver der foreslået 134 søgeord. Der bliver en indikation på, hvor mange gange de bliver vist, eller hvor mange søgninger der er på dem per uge. Hvor mange klik man måske kunne få, hvis man havde den CTR, de estimerer, man kan få. Og selvfølgelig også, hvor meget det ville koste, hvis man havde AdWords. Men nu er vi i søgeordsanalysefasen, så her er vi måske bare interesseret i at få en masse søgeord ind. Og dem kan man sådan set finde hernede i de her bokse, hvor de har grupperet dem. Lidt afhængig af kronordet. Og ved at trykke på over ved etteren view, så kan man få et indblik i, hvad det er for nogle søgeord, der ligger i den her pulje. Jeg plejer bare at gøre det, at jeg downloader dem over i Excel-dokument, og så kan jeg sidde og sortere dem her. Det gør man over på knappen ved toeren der. Så har man nemt en 134 søgeord, som man kan begynde at bruge. En anden mulighed i Google AdWords interface, det er over i den funktion, der hedder Keyword Planner. Inden under den, der ligger der fire forskellige funktionaliteter. Jeg vil tage fat i to af dem her, fordi de er de mest oplagte og er bedst til den her fase, som vi er inde i nu her. Den første, jeg vil tage fat i, det er den her, hvor man kan finde nye idéer, som Google siger. Hvis man trykker ind på den, så får man den her visning, som vi ser her, hvor man har mulighed for at deltaste nogle søgeord ind, man tænker passer på ens produkt, så vil Google komme med nogle flere forslag til søgeord. Man kan også tage sin landing page ind, så vil Google komme med forslag til søgeord. Og det er sådan set fint nok. Som regel så finder man ikke så mange nye søgeord ved at gøre det her. Men det man kan gøre, det er, at man kan taste andre sider ind. For eksempel har jeg taget den her Jysk soveværelse med adresseside, kategoriside, og taste ind i landing page her, så vil Google gå ind og kigge på, hvad det er for nogle søgeord, de kan relatere til det her site. Det er ret stort, og det gør, at du vil få en masse sites op. Det kan også godt være, at du vil bruge en blog omkring madrasser, eller hvad det nu kunne være, og taste ind her, så vil du også få nogle nye søgeord. Så det er en meget god måde ligesom at scrape en side for søgeord. I kan se, hvad jeg får ud her, når jeg sætter Jysk madras-kalorisiden ind. Så får jeg en lang, lang række søgeord ind, som er grupperet. Den her liste, den er meget længere dernede, så der er rigtig mange søgeord at give sig at kaste med. Når man vil bruge dem, så kan man bare sidde ude i højre side og trykke på pilen ude ved Add to Plan, så får man den i højre side, og så kan man downloade den til Excel bagefter. Så det er en god måde at finde en masse søgeord. Når man ligesom har lavet alt det her indsamlingsarbejde, så skal man selvfølgelig til at sortere og filtrere og gruppere sine søgeord. Vi var lidt omkring det her med grundord og attributter og negativer. Og sådan som jeg plejer at gøre det, så plejer jeg at have en begynde ud fra min liste i den lange liste, så begynde at ligesom at gruppere dem ud i de her kategorier. Selvfølgelig grundordene skal ind i en liste, sådan jeg har dem her. I kan se, jeg har koblet nogle grundord på madras, boksmadras på et sted på en anden måde, springmadras, latexmadras, rullemadras og skummadras. Og når jeg er ved det, så plejer jeg også lige at koble flertalsformen på ved siden af. Det er sådan set det nemme arbejde. Der hvor det begynder at blive lidt sværere, mere omstændigt, det er, når man skal til at finde de her attributter og få sorteret dem ud. Her er det vigtigt, at man sidder og bruger sin filtreringsfunktion i Excel. Den er meget nyttig, når man skal sidde og finde ud af, hvordan man kan gruppere søgeordene og trække de her attributter ud. Men det, der er vigtigst, det er egentlig bare, at man prøver at kigge sådan lidt overordnet på det og prøve at finde ud af, hvilke tendenser og hvordan kan jeg gruppere de her søgeord eller de her attributter. Jeg plejer at sige hellere en attributliste for meget end en for lidt. Det kan godt være, at man lige får lavet den her liste lidt for tidligt, og der kun er et søgeord, der kommer på den. Men hellere lave den end begynder at lave nogle grupper, som ikke helt passer sammen. I kan se, hvordan jeg har grupperet de her madrasser ud i
i hvad det hedder målgrupper, størrelser, typer og til ting for eksempel. Og så har jeg en pulje af CTA-søgeord. Det, der er godt ved at lave det her arbejde, det er, at du måske kan bruge de her attributter senere hen på andre søgeord. For eksempel CTA, den er altid oplagt og kunne bruge på mange forskellige typer søgeord. Men er man ude i, at man måske skal sælge noget andet til senge, så kunne det være, at man kunne bruge den her til-funktion. Eller målgruppefunktion, eller størrelse. Sælger man laner, så kunne det være meget oplagt at have det. Selvfølgelig, når man er i gang med at kigge søgeordene igennem, så får jeg også lige plottet de negativer over i den liste, du har over til højre. Når man har lavet det her arbejde, så kan man komme, hvis man skal køre AdWords, så kan man hurtigt komme i gang med at masseproducere søgeord, når man har de her forskellige lister. Og et rigtig godt tool til det, det er den her service, Combinator, som er lavet af Beruf, ligger ude på nettet, som er rigtig godt til at kombinere søgeord og lave flere søgeord og mange varianter af søgeord. Som I kan se her, så har man mulighed for at smide de forskellige lister ind i tre bokser, hvor jeg har taget kronordet her, og så har jeg taget størrelser. Og i de to bokser her, jeg har sagt, at der skal være et mellemrum imellem dem. Og så har jeg fortalt den, at den bare skal kombinere. Og så får jeg en lang række af kombinationer af søgeord hernede, som jeg nemt kan trække ud og smide ind i mine AdWords annoncer. Jeg kan også her vælge, om jeg vil have nogle plusser foran, og om jeg vil have phrase markering eller exact markering, som er de her søgeordstype. Så det er også en mulighed at bruge det og få koblet det på med det samme. Rigtig god service og nem at bruge. Når man sidder med de her søger, så og måske skal man begynde at lave sin søgeordsoptimering, organiske søgeordsoptimering, finde ud af, hvilke ord man skal skrive tekster omkring, jamen så vil det være en god idé at ligesom kvalificere sin søgeord, sådan at man vælger at kaste sine kræfter og sin tid i de rigtige søgeord, hvor der er størst potentiale. Og der kan man igen hoppe over i Google Keyword Tool og prøve at få en indikation på, hvor mange søgninger der er på de her søgeord, man har på sine lister. Så efter man for eksempel har kombineret sine søgeord i Combinator, så kan man smide dem over i menupunkt 2 hernede, og bare smide søgeordene ind, som I kan se her, og ellers få en indikation på, hvor mange månedlige søgninger der kunne være på det her søgeord. Man får også en indikation på, hvor højt konkurrenceniveauet er, og man får også en indikation på, hvad CPC'en cirka vil ligge på. Det her, det er cirkatal, så man skal tage dem med et grans salt, men man kan godt få en indikation på, hvordan søgeordene ligger i forhold til hinanden, når man smider dem ind her. Det man også får en cirka indikation på, det er lidt, hvilke devices folk de bruger de her søgninger på. I kan se heroppe, der er en vægtning mellem almindelige PC'er, laptops, mobil og tablet. Men der er forskellige grafer, man kan få frem på ind på Keyword Toolet. For eksempel også, om der er et udsving i den her søgeordspulje i forhold til, hvor meget folk søger på det hen over året. Der er masser af information at hente derinde. Et andet sted at lede, eller kigge, det er Google Trends. Her kunne være et eksempel, hvis man har nogle brands, man skal finde ud af, man skal fokusere på. Så kan man få en indikation på, hvordan tendensen går. Og også, hvordan de ligger i forhold til hinanden søgemæssigt. Jeg har taget Tempur og Hestens, og det her kan I se i grafen, hvordan de kører. De kører sådan rimelig sideløbende. Hestens er lidt bagefter, men de nærmer sig hinanden. Det man også får ind under Google Trends, det er, man får en ekstra lidt flere søgeord, som Google relaterer til de to søgeord, jeg har tastet ind her.
Og der giver de også en indikation på, om de er i vækst, eller om de ikke er, ja, om de er i vækst. Så det kunne være nye søvere, man kunne være interesseret i at tage fat i. Som regel vil man ikke finde noget nyt herinde, men det er ikke tjek dernede, når I alligevel sidder herinde. Det ligger nede i bunden siden, jeg har bare skåret det her ud. Til sidst har vi Webmaster Tool igen. Vi berørte det kort over i Analytics-delen, men der er faktisk også lidt viden at hente over i selve Webmaster Tool-interfacet. Hvis man går ind under Google Index og indholdssøgeord, så vil man kunne se, hvilke søgeord man Google har fundet på en site, og som Google tillægger betydning på en site. Så lad os sige, at man har fundet et nyt grundord, lad os sige, det er boksmadras, og man finder ud af, at det har man faktisk ikke brugt særlig meget på en site, og Google har ikke givet det særlig stor betydning inde på en site. Jamen, så kan det være, at man skal få lidt fokus på det her søgeord og få skrevet nogle flere tekster om det, få det inkorporeret mere i sin produkt, beskrivelser og så videre derudaf, for ligesom at kunne ranke bedre på sine søgeord. Det her, det er top 20, man kan få herinde, som I kan se nede i bunden, så kan man trykke download den tabel, og så får man det egentlig ud i en Excel-fil, så man kan sidde og kigge på det der og få mange flere søgeord. Det var, hvad jeg lige havde til jer. Jeg håber, I kan bruge noget af det til noget. Det kan være, at noget af det, det har I kender I allerede til, og det kan forhåbentlig også være, at nogle af tingene er nye, eller har sat nogle tanker i gang hos jer. Skulle I have spørgsmål eller kommentarer, så skriv ind i en mail på mq@vertica.dk, og så skal jeg hjertelig gerne hjælpe eller svare med jer på de problemstillinger, I skulle have. Ellers vil jeg anbefale jer at følge os på de værste sociale medier, tilmelde jer vores nyhedsbrev, hvor I kan få en masse information om, hvad vi laver i øjeblikket, arrangementer, webinarer, eller hvad vi poster af blogpost på vores blog. Til sidst vil jeg slå et slag for Vertica TV, hvor I også vil kunne finde den her optagelse. Her har vi en masse optagelser med blandt andre folk i huset, som fortæller om nogle af deres fagområder. Det kan være PIM, det kan være integrations-BizTalk, det kan være UX. Der er mange forskellige emner. Derudover har vi også en række interviews med forskellige iværksættervirksomheder. For eksempel Mento eller Autobottler, som fortæller om, hvordan de ligesom kom i gang med deres online forretning. Så det finder I inde på både YouTube og vertica.tv, hedder det. Vertica.tv. Det var alt for mig. Tak fordi I lyttede med.